du nummer? Pas. Ingenting. Ingenting. Ingenting, jeg har sagt. Læg vægten i, Mie! Kom nu, Mia! Læg vægten i og fremad! Kom! Fremad og vægten i og prøv at se de parader op! Der er ikke mere mit kamera. Der er noget galt. Kom nu frem, Mia! Ja, det er godt, Mie! Sådan der! Sådan, nu bakker bagud! Kom nu, Mie! Frem! Kom nu! Ikke gå ned nu, Mie! Fremad! Kom nu frem, Mia! Du kan godt! Fremad, Mie! Kom, Mia! Ja, det er godt! Fik et halvt point. Ja, hende den anden. Hvad? Hende den anden. Nu holder du de parader op, Mie! Kom nu frem, Mia! Kom nu frem, Mie! Frem! Og træk vejret! Kom nu! Du kan godt! Kom nu! Frem! Kom nu, Mia! Slå nu til, Mie! Kom nu, Mie! Frem! Kom til, Mie! Kom nu frem, Mie, for helvede! Det er godt, Mie! Frem! Aggression! Kom nu, aggression! Vær vred! Kom nu! Frem! Kom til, Mie, op! Du skal ikke tænke så meget, Mie! Bare kom nu, Mie, frem! Kom nu frem, Mie! Se det. Hun tænker for meget. For satan. Mit kamera gik kraftigt.